Hej og velkommen til endnu et afsnit af The Gentleman, hvor vi er i Swansea stadigvæk, og vi er klar til en kamp i Carabao Cup'en. I sidste afsnit der så vi, hvordan vi slog Middlesbrough 5-2, Sunderland 2-1, og nu skal vi møde Scunthorpe og Norwich i dette afsnit. Og det vil jeg sige, det bliver to kampe, det bliver rigtig spændende. Scunthorpe, som vi er heldigvis store favoritter imod. Et hold, der ligger i League 2. Så det bliver spændende at se, hvordan vi kommer til at klare den kamp. Jeg har roteret en del ud på holdet. Her er der ikke nogen begrænsninger på lejespillere. Så nu bruger vi en masse af vores lejede spillere, som ikke rigtig har fået spilletid nu. Så det håber jeg, at det kan blive vores force, i og med at vi ikke må bruge dem i ligaen, at vi faktisk kan bruge dem i cupturneringer. Så får alle spillere bare lov til at give fuld gas der af de lejede spillere. Og Carabao Cup er ikke en... Det kunne godt være et sted, hvor vi kunne prøve lykken i forhold til at vinde et eller andet. Jeg har prøvet at få nogle kampe mod et lidt større hold. Og se om vi ikke kunne tjene lidt mønt på det også. Jeg tror ikke, man får ikke alverden for at vinde en sejr i Carabao Cup'en, eller få en sejr i Carabao Cup'en. Men i hvert fald, det kunne være meget sjovt at prøve at se, hvor langt vi egentlig kunne komme, og hvor langt vi kan drive det til. Der er også nogle spillere som Josh Reid og Curtis Jones, som ikke har fået så meget spilletid. Faktisk ikke har fået nogen kampe endnu. Får lov til at komme ind og få noget spilletid. Samme gælder vores anden målmand, Luke Jones, fra Wales, en af vores egne talenter. Han får lov til at lige prøve at stå en kamp nu her. Lige for at teste ham af og se, hvor står han i forhold til den anden hollandske Erwin Mulder. Men ja, dagens kamp. Vi er store favoritter. Det er en kamp, vi skal vinde. Det burde ikke blive det største problem. Men når det er pokalbold, så kan alt ske. Alt kan ske i pokalen. Så derfor er det også vigtigt, at vi passer på, hvad vi gør. Men det er klart, at vi skal ud og vinde. Og vi skal gerne vinde med et par mål. Skal man selv slet i de her folk. Fortsæt den gode stime. Tom Carroll starter med at skyde på mål, og den rører ud efter et frispark. Udmærket forsøg. Når er det i skudstatistikken? Vores spillere, de har det faktisk meget godt fysisk. De spiller disciplineret, der ikke var det helt store skavanker med gule kort og røde kort og noget som helst. De klarer den. Og det er klart sådan en kamp som den her, der sker meget rotation, også for at spare de spillere, der spiller rigtig meget. For Suhan er faktisk en af dem, der spiller rigtig meget i den her sæson. Allerede sin tredje kamp på få dage. Det synes jeg, det er færdigt. Han spiller rigtig godt, og det er med at holde ham i form. Ikke en mand, der har været pladet af skader eller noget, så... nu får de en kontra. Scunthorpe er godt reddet af et midterforsvar. 9 skud og ikke nogen mål endnu. 2 på mål, det er altså alt for lidt. Woods kommer ind. Jones opsnapper bolden. Der er en spiller, der bliver skadet herovre. Det er fint. Gør ikke også noget, der skal allerede skiftes ud fra Scunthorpe. Og så laver vi straffe. Det må ikke ske. Det må simpelthen ikke ske i den kamp her. Og de scorer selvfølgelig også. Nå. Så må vi jo til at i gang med at presse lidt på Marsh og Lenny Hahn. Sådan der. Godt comeback. Kører lidt offensiv stil nu. Nu skal vi altså lige have en kørsel ind. Jeg tror faktisk, den vender ret hurtigt den her kamp. Vi presser rigtig godt. Durham. Tæt på mål igen. 14 skud på 40 minutter. Kun 4 mål. Der skal scores lidt mere. Man har så mange skud, så skal procentdelen af dem, altså også, der er på mål, de skal altså være noget bedre. Ej, ikke helt tilfreds. Udgår til halvleg, det er ikke i orden. I Carabao Cup'en, der kommer man jo ud for længe spilletid.
hvilket jo nok vil være rigtig træls for os lige nu. Så ikke vi har behov for at bruge alt for meget energi på den her kamp. Men det kan jo godt være, at jeg skal til at sætte nogle spillere ind, der skal ind og markeres lidt. Jeg tror, vi sætter 35-årige Tyson ind i stedet for Curtis her. Kan også lige få lov til at få sin debut. 35-årige Tyson fra Brasilien. Så der var tæt på igen. Reed opsnapper bolden, så skal han afleveres. Få gul kort til Skunthorpe. Det er simpelthen ikke godt nok, det her. Okay, vi er nødt til at gøre noget mere. John Drysdale kom ind. Og Alex Pitcher kommer også ind. Jeg tror, vi sender Saleh Marsh over på venstre kanten. Og så sætter vi Alex Pitcher ind her. Saleh Marsh, der kan sagtens spille den her venstre kant. Han blev om til en decideret venstre kant i stedet for en venlig angriber. Kom så, Tyson. Afløber bolden til Pitchard. Skal ind over. Vi kommer også. Der er ikke nogen, der skyder den. Mars, summon up. Drysdale. Men altså, det er ikke godt nok, det her. Hvis de scorer nu, så... Holy moly, mand. Det er skidt, det her. Det er meget skidt. Det er meget, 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 meget skidt, det her. 29 skud. Og vi kan faktisk ende med at røde til Scunthorpe allerede nu. Første runde. Så værste af bestyrelsen har faktisk nogle forventninger til den turnering. Williams. Durham. Sådan der. Oliver Skip får sendt den ind og udligner. Det er lige farligt nok det her. Vi skal ud ind og forlænge spilletid her. 34 skud. Nej, vi skal ud direkte straffe. Det magter jeg ikke. Godt. Tom Carroll starter med skud. Kom så. Sæt den ind. Sådan der. Kom så, Jones. Nu tager du den her for Horsfield. Det gør jeg ikke. Så har vi Tyson. Den brasilianske kæmpe. Sådan der. L. Brown mod Lewis Jones. Nu tror jeg lidt ikke, at ham der Molden. Nå, Pitcher skyder. Og scorer sikkert. Kom lige med en redning. Kom nu lige med en redning. Hulen da. Durum. Og Drum. Drum. Scorer sikkert. Kom så. Nu tager vi lidt Santos her. Tag ham nu. Ej, det er simpelthen... Lenny her. Du har skudt en gang i kamp. Det gør du lige igen nu. Sådan der. Godt. Nu bliver snart knaldet et fald, det her. Hvis de scorer og ikke scorer nu, så er det ude. De scorer, så skal ud i 6. forsøg til hver. Og vi skal ud i 6. forsøg. Godt, 6. forsøg. Nu er det 1 mod 1. Sådan der. Hvis det ikke skoer, det bliver afgjort. Kom nu, dred det nu. 7. forsøg. Nej, skyder han lige på. Nej. Så det er Lewis mod Lewis, tror jeg. Nej, Lewis Jones mod Lewis.
Kom nu, red den nu. Red den nu. Ej. Nej, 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 nej. Syv, seks i straffespark. Det må ikke ske, det her. Det må simpelthen ikke ske. Det kan man godt være lidt træt af, det her. Meget træt, men tager sig om de billeder. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Der får pres på os. De har været skuffet. Det gør næsten der. Der er ikke meget, der må gå i galt igen, for vi er allerede i faringens, eller troet, fyringstroet. Dog stadig stabil. Ej, nej, nej. Det er skidt. Det er simpelthen skidt. Nå, vi må kæmpe videre. Vi har Norwich i næste kamp. Nu er det 100% fokus på ligaen. Og der skal der et del med, vi må også fokuseres. Er du gal, mand? Ja. Det er skidt. Det er rigtig, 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 rigtig skidt. Nå, vi må kæmpe videre. Norris i næste kamp. Den skal vi vinde. Ja, den skal vindes. Nå, det nederlag der, det skal lige skrabes lidt væk, nu kan jeg mærke. Vi skal møde Norris på udebane. Norris, der ligger nummer 4. Så det bliver faktisk det første topopgør, vi så skal have. Vi går lidt tilbage til det. Til det gamle hold. Ikke når man bare spiller længere, nu kører vi fuld knap. Bedste vi kan stille. Det var exceptionelt ring i Carabao-koppen. Altså, som i virkelig ring. Ja, det skal bare væk nu. Og vi skulle have en sejr mod Norris. Det kan simpelthen ikke gå for stærkt nok. Øv. Nå, ny kamp, ny dag. Jonas back to Norris, Hernandez, eller Nick Hutto. 1-0 efter 5 minutter til Norris. Ja. Det går ikke lige helt, som jeg gerne vil have det. Det skal der være lidt om. Nu bliver vi sgu lidt udfordret. Det vil jeg gerne indrømme at sige. Ja. Kom så. Jones er stadig med dig. Curtis Jones. Boyer. Curtis Jones. Åh, kan ikke få fat i den. Sender den videre ind over Jones. Doyle. Tommy Doyle til 1-1. Vigtigt mål. Sindssygt vigtigt mål. Doyle ind over midten. Pitcher, Cooper, Peck, og det hedder han faktisk. Kom så. Og ush, stolpe. Vi har lidt arbejde på. Der er meget arbejde på lige nu. Føler mig godt nok lidt presset. Og det er også det, altså det, man skal ikke undervurdere det her med at have trænererfaring i det her spil. Et er at man kan sætte en god taktik op og tro man vinder det hele, men det har også noget med trænererfaring at gøre, som man har igennem licens og alt det her. Vi kommer altså fra den
den græske liga. Vi rykkede op med et hold, vi vandt på pokalturneringen. Ja, ja. Vi har ikke den store managererfaring, og det kan man så godt se på det her. Og det er ikke fordi, jeg er dårlig. Men jeg har også meget betydning med, hvad for nogle spillere man kan få til klubberne og så videre, når man ikke er velankendt træner endnu. Og det kan også godt betyde, at vi skal grave langt ned nu. Men altså, jeg skal bæres ud af den her klub her. De må fyre mig, hvis de vil ikke have mig. Det kan så også godt være, de kommer til det. Nej. Pitchers, kom så. For Hulanda. Tom Kjærud, Scott Kopp, kom ind. Kom nu. Så er det hjørnespark. Kort hjørnespark. Pitchers. Kom så ind med den der. Tæt på. Kom så. Døjt igen. Ud til pitcher til kort igen. Og der bliver frispark til Norris. Åh, ja. Så en god sæsonstart blev virkelig lige pludselig bare en sindssyg ringe. Der kom den. Det er lige nu her, det knaller i hvert fald, om det bliver en god sæsonstart eller dårlig. Men Norris er også en af favoritterne til at rykke op. Og vi er bestemt ikke der nu. Det må vi indrømme. Nej. Curtis Jones, Terry Kitten. Og så prøver Michael Fowler op på toppen. Nej, vi skal have noget mere erfaring. Vi skal have Johnny Drysdale ind. Noget mere erfaring op på toppen. Kom så. Rødt kort til Doyle. Curtis Jones trykker ned på den her. Det kan vi ikke engang spille. Masser af skud i kampen til begge hold, må man sige. Godt. Kom nu da. Nu satser vi os lidt her. Forsøg. Hvad er det så? Skal jeg få noget mere ud af? Tommy Doyle har fået gul kort 64 eller 69 minut. Det er simpelthen ikke i orden. Så svigter man sgu sine holdkammerater. Farrington, spil nu tilbage. Cooper. Der er jo ikke nogen derovre. Så omstilling til Norris. Max Nee scorer til 4-2. Og ja. Godt er det ikke i hvert fald. Hold op, mand. 5-2. Altså, på statistikken, så er det jo meget lige kamp. Jeg har faktisk mest boldbesiddelse. Jeg har også mange skud. Men det her, det er slet ikke godt overhovedet. Sådan kommer der også en gang imellem. 5-2 til Norris. Det er slet ikke godt nok. Øv. Nå, vi må se, om vi kan få det rettet op på en eller anden måde. I hvert fald en forfærdelig kamp, vi fik spillet her. Det
det er bare ringe. Det er så ringe. 2 kampe i træk. Og vi har lige tabt til et hold fra den fjerde bedste række, må det være. Og så går vi ud og taber til Norris. Jeg ved ikke, hvilke favoritter til at rykke op, men jeg havde forventet, at vi gjorde bedre end det her. Nå, næste på kampen, det blev Green Park Rangers, Blackburn og Nottingham Forest. Og så har vi en landskampspause, hvor Iran skal ud og spille. Landsholdet, som jeg også er landstræner for. Så der tænker jeg, at vi laver en special omkring de to kampe, vi har mod Nepal og Turkmenistan. Så det blev det næste afsnit. Det blev en landshold special med Iran. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Dejligt, at I følger med derude. Ja, det var et forfærdeligt afsnit. Lad os kalde det. Et meget forfærdeligt afsnit. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Gør det godt. Hej.